Velkommen til ugens ord, optaget her på Pottemagerens Hus, hvor du skimter nogle af bygninger bagved mig, gårdspladsen. Lars' bil holder derinde. Det er den, der skal med ud på Tour de Noah og omdannes til et levende, mobilt studie, hvorfra vi skal både sende til UCB Radio og til WebTV og være i kontakt med jer forbedere og interesserede, uanset hvor I er i landet og faktisk uanset hvor I er i verden. Og som også du kan se her på min venstre hånd, så nærmer påsken sig, og påskeliljerne, de står bare smukt overalt på området her på Pottemagerens Hus. Men et direkte påskebudskab vil jeg vente med til ugens ord næste uge. I går havde vi her på Pottemagerens Hus besøg af et bogstaveligt talt lille, spinkelt, tyndt ægtepar fra Etiopien. Og det fik mig sådan til at grunde over, hvordan udnytter vi vores egen frihed? Hvordan udnytter vi de muligheder, vi stadigvæk har at arbejde med? Denne mand, Daniel, som nu er 38 år, han kom til tro på Jesus Kristus, blev genfødt, da han var 16 år, og fordi han kommer fra en meget stærk, koptisk, ortodox familie, så var der bare ikke plads til ham. Han var som en fortabt søn. Så 16 år gammel bliver han bogstaveligt talt smidt ud af sit hjem, mor, far, søskende, og lever de næste 7 år som en hjemløs på gader, bor hos mennesker, hvor han kommer frem og prædiker evangeliet. 23 år gammel, 7 år senere, møder han så sin hustru, Miki, som også var med her, og de har 2 børn. Men når han sådan fortalte mig lidt om det område Etiopien, hvor de arbejder, så må jeg bare sige, så kom jeg til at tænke på Hebræerne 13:3, hvor der står, at vi skal huske på dem, som der er i fængsel for troens skyld, for vi har jo også selv et legeme. Og vi glemmer nok ofte, at den frihed, som vi har i Danmark, Europa generelt, den vestlige verden, er absolut ikke en frihed, som vores medkristne har det alle vegne. Og der i Etiopien, hvor han arbejder, jamen som sagt, ud af hjemmet og i 7 år hjemløs på grund af troen på Jesus Kristus, men han frasagde sig ikke troen. Det kunne han have gjort for at komme hjem og bo hos sin familie igen. Og i dag, hvor de overvejende forkynder evangeliet i områder, hvor evangeliet ikke har været forkyndt før, jeg mener, der har de nu selv en menighed, som de er pastor for 600 mennesker, og det er ikke nogen stor, fantastisk, dyr bygning, men det er bare, hvor de sidder eller står, og der er nogle bjælker i siden til at holde et bliktag for at beskytte dem fra sol og fra regn, når den kommer. Og så har de plantet 9 andre menigheder. Men det er ganske normalt, som han også har oplevet det, er blevet stenet, er blevet taget til fange, slæbt hen over landsbytorve, hvor de har forkyndt evangeliet, har været i fængsel, er blevet slået. En gang forsøgte de at hænge ham, og slap i sidste øjeblik fri af den, det reb, de havde lagt omkring halsen på ham. Og som de sad der stille og roligt, fyldt med Guds fred, disse bitte små mennesker, så må jeg bare sige, ja, så vidste jeg næsten ikke, hvor vil jeg helst være? Vil jeg helst være i Danmark med alle vores muligheder og gode, frie forhold? Eller vil jeg være et sted, hvor han er? Bil har det ikke nogen af. Løn er meget lille. De bruger offentlige transportmidler som bus eller vandrer ind i bussen ind i området, hvor de skal nå mennesker, og de ser mennesker komme til tro. De ser mennesker blive helbredt og udfredet. Og nu er vi i Danmark, så jeg sidder ikke her og ønsker mig til Etiopien eller noget andet sted. Det tror jeg, det er dumt af os,
at vi altid sådan tænker på, bare jeg var en anden, bare jeg var et andet sted, bare min situation var en anden. Min situation er her. Vi er på Pottemagerens Hus. Du er, hvor du er. Du er på den arbejdsplads, på den skole, i det nabolag, en del af den familie, du er. Og indtil Gud flytter os et andet sted hen, så må vi bare sige, så lad os da udnytte de muligheder, den frihed, de midler, den tid, de redskaber, den udrustning, de venskaber, de bygninger, den bil, den motorcykel, de midler osv., som du og jeg har. Lad os udnytte dem til at sprede evangeliet om Jesus Kristus. Halleluja. Og derfor, så bliver jeg bare, jeg bliver ikke misundelig, jeg vil ikke være i Etiopien, jeg vil gerne besøge dem, hvis Gud vil det, men ellers vil jeg være her, og vi vil drage ud på Tour de Noah i august måned, og vi bliver ved med at nævne den aktion Tour de Noah, fordi vi gerne vil ud i det offentlige rum, som jeg ser mere og mere, at begivenhederne tager fart hele tiden. Er der bare begivenheder, der fortæller os, at vejerne kommer tættere og tættere og tættere. Der har vi det bare sådan, at vi kan ikke sidde på vores numser og sidde på vores hænder her på Pottemagerens Hus. Vi gør alt, hvad vi kan igennem vores hjemmeside, ugens ord, dagens ord, videoklip, stævner osv. til at dele evangeliet med mennesker. Men vi vil også gerne være derude, hvor mennesker er. Vi vil gerne møde jer, der allerede tror, der endnu kender til Pottemagerens Hus. Vi vil gerne takke jer, vi vil gerne komme ud og opmuntre jer, og vi ved, I vil være en opmuntring for os. Men vi vil også gerne møde mennesker, der aldrig har hørt om Pottemagerens Hus, og lad det være, det gør ikke noget. Men der er mange mennesker i dagens Danmark, der faktisk aldrig rigtig har hørt evangeliet om Jesus Kristus. Så gå ind og studer på vores hjemmeside. Læs det nye nyt fra PH, der ligger derinde. Du kan trykke på det, og så kan du læse artiklerne deri. Du kan slå op på Tour de Noah, og hvis du bor i det jyske, der kan du gå ind og finde vores rute ned igennem Jylland. Og hvis du bor tæt på den rute, 10, 15, 20 km derfra, så kommer vi gerne en 4-5 stykker overnatter hos dig eventuelt. I to hjem, så der er to i hver, og vi kommer gerne holder møder, et møde, et aftenmøde i dit hjem, et forsamlingshus, en skole, et bibliotek, eller som en landmandsfamilie har inviteret os til at tale evangeliet i deres kostal. Så vi ved godt, det er først i august måned, men vi planlægger allerede nu, så kommer vi med, og vi har brug for, det må vi sige, din forbøn, og lad os også bare sige det lige ud, din økonomiske støtte. Heldigvis er evangeliet gratis for os. Det kostede alt for Jesus, men det er gratis for os. Men når vi skal formidle evangeliet, så koster det. Benzin koster, hvis ikke du er klar over det, hos os over 12 kroner nu, ligger og svinger deromkring. Vi skal være tre biler derude, og Lars, som der står der bag kameraet, hele det studie, han skal sætte op, det bliver rimelig mange penge. Og det er ikke for at være smart, det er ikke bare for at være teknisk, det er for at sprede evangeliet. Det er for, når vi er derude, så kan vi være i kontakt med dig, vi kan bede sammen over web-tv, over radio osv. Så tak for din forbøn, tak for din støtte. Du kan gå ind på hjemmesiden under støt og sende en gave til os og øremærke den Tour de Noah. Så her fra Pottemagerens Hus ugen før påske, der ønsker vi dig en god weekend, god palmesøndag, en god påske, og vi kommer med et frisk ugens ord i næste uge. Tak for din forbøn, tak for din støtte, tak for din forståelse, tak for om du vil være med til, at Tour de Noah bliver en VI, en vi-aktion, hvor vi står sammen. Gud velsigne dig.